Hej og velkommen til Bomsporte. Jeg har fået pakke, som I så, og den pakke indeholdt den her. En Elgato Streamdeck, som vi skal kigge nærmere på og se ad, hvad vi kan gøre ved. Jeg er lidt spændt på at se, hvad sådan en fætter den kan. Så, den består i hvert fald af en masse små skærme, som kan give en masse funktionalitet, når man sidder og streamer eller redigerer videoer, eller helt taget bare bruge den som en ekstra tastatur til genveje, for eksempel til din lommeregner, eller hvad du nu gerne vil have, den skal starte op ved et tryk på en knap. Så lad os se, hvad den kan, og hvad pakken indeholder. Nå, jamen lad os se, hvad kassen har, den indeholder. Vi skal i hvert fald lige have skåret noget tape op her. Og så sidder der noget her, så vi kan få det her af. Her. Så kan vi høre det i kassen. Åh, det var noget tyk noget, den her. Sådan. Læg mig op i kniven. Og lad os se, hvad lortet indeholder. Kom nu op. Er I klar? Tada! Et stykke Stream Deck fra Elgato. Hvad er det, der ligger her? Det er en lille manual, der bliver vi ikke kigge på. Og så har vi Elgatoen, enheden. Og så har vi en holder, så gør man kan have den til at stå på bordet, vi har en kasse her, som gør man kan have den til at stå på sit bord, hvor man kan placere den, hvis man vil have en stejler vinkel på den, og så har den til at stå. Men lad os komme over til computeren og se, hvad vi kan gøre ved det bord her. Ja, nu har vi fået sat Elgatoen op her på bordet her på møgbeskidt skrivebord. Men lad os prøve at sætte den til, har man noget strøm, og se hvad der sker. Ja. Sådan der ser den ud. Det her det er små skærme, der har hver sin funktion her. Der kan se, at der er noget velkomstskærm her. Jeg kan tætte noget ud til, hvordan det lort virker. Jeg kan se, at der er noget til noget lyd her. Ja. Det, jeg godt kan lide ved den, det er, at den skifter... Altså, det er små skærme, der skifter billedet, når man trykker rundt på tingene. Hvad har vi her? Hvad sker der? Ingenting. Nej, det skal lige sættes op softwaren først. Så lad os komme ud for download softwaren og se, hvad den kan. Okay, her har I så streamdækken hernede, som I kan se. Og den har en masse funktioner, som jeg også kan se på siden af herovre, hvis jeg tager musen her. Og nogle af de funktioner, den har jo, det er jo lige præcis det her med, at man kan tage og... Skal jeg lige have styr på det hele her? At man kan tage og ændre alle de her ting her, som man har lyst til. Altså der er noget her, der hedder Twitch Chat Message, så jeg har allerede lavet en konto. Der er noget til Twitter, så du kan... tilføje din Twitter-account, og når du trykker på knappen til Twitter, jamen så annoncer den direkte på Twitter. Der er en slow chat-funktion til Twitch, hvor du, altså som standard, hvor du kan slå tingene til og fra. Vi har noget viewer-account, tror jeg det er, hvor du også kan se, hvor mange views du har på Twitch. Der er noget sub-chat, hvis man har sub-button, og så er der en folder her, og når man trykker på den, jamen så har vi så vores lydindstillinger. Og som I kan se, alt hvad der sker, når jeg trykker på skærmen, foregår live i programmet, som kører i baggrunden. Der er noget senere herop, så lad os prøve at ændre lidt på det, og så se ad, hvad vi kan sætte sammen her. Det kunne være meget sjovt at se, hvad vi kan med sådan en her. Ja, som I nu kan se, nu har jeg prøvet at sidde og lege lidt med det, og jeg har fået sat lidt Twitch op, og jeg har sat noget Sony Vegas op, og noget Gmail, og YouTube, og velkommen har jeg stadig beholdt her, fordi der er nogle gode ting derude, man lige sådan skal læse på den endnu. Behold lyden, og så har jeg lært noget med OBS her. Men jeg kan se ned på skærmen dernede, den er meget lys, så lad os prøve at skrue ned for niveauet her. Det kan I selvfølgelig ikke se, det typisk. Men hvis jeg skruer ned for styrken i skærmen af skærmene, så kan det være, at I kan se det. Ja, så skal bare lige kamera til at fokusere lidt der. Ja, sådan. Nu skal jeg lysstyrken lidt ned, det er også en af de funktioner, den har her. Men jeg har lavet noget OBS, og når man trykker ind på den, så kan I se, så har jeg med, jeg kan tænde OBS på computeren, jeg kan skifte scene fra main hedder det, og jeg kan skifte over i fuld skærm, kun på kamera. Og jeg kan ikke huske, hvad det var, jeg har lavet her. Det var en live scene, jeg har lavet her for at teste med. Så har jeg lavet en offline-knap. Og når jeg trykker på den, som man kan se hernede, så vil den gå live for at markere, at jeg er live på Twitch, hvis der er. Den ændrer selvfølgelig udseende, når man trykker på knappen her. Optagelser, når jeg sidder og optager, jamen, så kan man også se, om den stopper eller den optager. Den har jeg selvfølgelig gjort på samme princip. Så har jeg mulighed for at kan mute mikrofonen inde på Twitch, når man sidder og streamer ting, så lige trykker på knappen. Jeg har også en telefon, der ikke er på lydløs, som mute-knappen der burde være. Men altså, tryk på mute-knappen, og så muter du dine mikrofoner. Det er en rigtig fed finesse. Steamlabs, for at få direkte adgang til hjemmesiden på Steamlabs, så popper den bare op som et vindue. Der er noget chat her, hvor jeg kan poppe op på Twitch-chatten, så jeg får den poppet op med det samme. Så har jeg lavet nogle hotkeys på min F12 og min F11. Jeg kan ikke lige helt huske, hvad jeg har lavet
der, men det finder vi nok ud af. Så er der mulighed for at gå åbne det igen. Kan I se, åbner Gmail'en hernede af. Altså, meget, meget simpelt setup. Man kan gøre mange ting. Lydindstillinger, jeg kan skrue op og ned for lyd. Jeg har så valgt at lægge Spotify herind. Fordi når jeg trykker på Spotify, jamen, så starter min Spotify. Og når vi så trykker på play, så kan jeg høre musikken køre. Nu stopper vi lige igen her. Altså. Og man kan skrue op og ned, som man vil også. Bare ved at holde knappen inde. Så det fungerer rigtig godt. Hvad kan jeg ellers vise? Og hvad kan vi ellers finde på? Jamen jeg tror, gad vide, om den kan finde ud af at bruge som almindelige tastaturer. Jeg skal lige lege lidt. Tilbage om et øjeblik. Så spiller vi sgu Minecraft på den, og det fungerer sgu. Bortset fra, at jeg vil nok ikke anbefale, fordi jeg kan ikke trykke sideland samtidig. Det er dobbeltklik. Fuck, jeg kan ikke gå skrå. Ej! Åh nej, hvad så med hop? Kan jeg komme op? Ja. Men det er svært. den er ikke så god til gaming. Det er skærligt, at den kun har et input ad gangen. Men det virker da. Oh yes. Og bag virker også. Venstre, højre. Og hop. Yes. Og inventory. Yes. Super. Jamen, det kan den sgu også. Men jeg vil ikke anbefale det. Hold kæft, hvor er det ringe. Nå, men nu har jeg sat og leget lidt med den her streamdæk et par timer, og har egentlig fået hygget mig gevaldigt med noget Minecraft. Min konklusion af streamdækken her lige nu, det er faktisk, at det er et rigtig godt ekstra værktøj. Det er ikke et værktøj, man siger, jamen det er bare et must, der skal have. Den har nogle fede finesser, og den har garanteret mange ting endnu, jeg kan lære. Altså en af ting, jeg har lavet der på også, det er, at jeg har lavet et soundboard. Og her i nogle soundboard, der kan jeg så vælge en lydeffekt, som jeg gerne vil lægge på, som jeg nu har lyst til. For eksempel om streamer, det kunne være, at man lige skal fyre et eller andet af. Så det er jo rart nok, at du har de her finesser og kan lege med og bruge, så man slipper for at bruge alle dine genvejstaster på tastatur som hotkeys. Overall, kvaliteten af den er faktisk overraskende. Altså det er plastik, det meste af det, det føles, fronten føles som noget aluminium ramme. Og så de her små skærme, de har faktisk en forholdsvis rigtig god opløsning. Jeg ved ikke lige, hvad specifikationen er per skærm endnu, men det finder vi sgu nok ud af. Altså, så skriver jeg det i hvert fald ned i beskrivelsen, hvis jeg kan finde det. Men overall, et solidt produkt, som jeg vil anbefale til folk, som har behov for at have lidt ekstra. Altså folk, der streamer. Altså det vil være ideelt, hvis man har en streamer-PC dedikeret ved siden af, så man kan styre sine scener den vej igennem som en remote, hvis man kan sige det sådan. Så overall godt produkt. Altså jeg vil give den 8 ud af 10. Primært kun 8, fordi at det er kun et input ad gangen. Du kan ikke holde to knapper nede på én gang, og så få dem til at fungere. Det er én knap ad gangen. Klokken er mange. Det er ved at blive mørkt udenfor. Så jeg vil afslutte den her video. Men tusind tak, fordi I så med. Husk at sub og unsub, hvis I ikke bryder jer om det længere. Like og dislike, hvis det er det, I har lyst til. Det kan kun hjælpe mig med kanalen for at se, om jeg kan lave noget bedre indhold løbende. Garanterer ikke, det bliver lige nu. Men indtil vi ses igen, kan I hygge jer.